Mads alle sammen, og velkommen til den video, der skal spille Fortnite No Build, fordi det har jeg ikke prøvet, så vidt jeg ved, så ja, lad os da egentlig bare hoppe i gang. Vi ses, når vi kommer ind i gamet. Okay, gamet går i gang her, det er længe siden, jeg har spillet på computer, i hvert fald bare sådan generelt. Jeg ved ikke, hvor man kan lande. Hvor tager vi? Vi så derhen. Hvordan det så? Oh shit, hvor fanden skal jeg ind der? Super. Okay, jeg har sådan noget ild. Sejt. Sygt nok. Okay. Okay, det var måske ikke rigtig vand, der er edder med mange her. Vi prøver simpelthen ikke at få det der hus. Nej, der har den. Vi stopper den her. I stop. Okay. Fuck, jeg er dårlig til aim. Hvad sker der? Nah, ham der skulle ikke have lov til at flygte fra det der jo. Er du gal eller ringe skud? Jo, hvad er det? Falcon Scout? Nå, tænker vi prøve om det. Ej, har jeg ikke åbent døren automatisk, bro. Okay, shit, jeg skal lige vende mig til at spille på computer. Før endda jeg bare var spillet på PlayStation med Fortnite sådan. Jeg skal lige vende mig til controls her. Okay, det er med. Det er en sniper eller noget. Wow. Hvor blev ham der af? Okay. Okay, correct, tror jeg. Easy. Død, farvel og tak. Han havde en shotgun, han fik op for 16, det kan ikke fortsætte. Vi skal væk. Løb! Åh, helvede, mand. Okay, vi skal i hvert fald have noget healing. Så meget kan jeg da huske, man har brug for. Okay, så vi skal... Ja, healing. Healing. Vi løber faktisk væk fra zonen. Vi løber derop, okay? Vi løber derop. Jeg håber, at der er noget healing derop, og der ikke er alt for mange mennesker. Kom nu lidt hurtigere. Ja, tak. Super. Okay, hvad er det? Er det sådan en kæmpe kist? Mini, okay. Guardian Shield, sejt. Okay, sygt nok, hvad er det her så for noget? Hvad er det? Nå, det er sådan nogle keys, man skal. Okay. Ui, er det noget, der kilder mig, eller? Er det det? For satan! Ease it up. Yeah, easy. Det er det der aim der, jeg har aimet på musen. Alt den har jeg så ikke, så det er også derfor jeg valgte Zero Bells, for jeg ikke fået by. Så det er super easy stops. Igen. Hvor var han? Under bumsen. Så kom med dig, mand. Tænkte dig. Okay, der.
Jeg synes, du havde en lille pussy. Ja, okay. Tror jeg, derinde. Let's go, okay. 3 kills. Rykker vi sgu med. Det er fint jo. Det er bedre end 0, kan man jo sige. Fantastisk. Men var der en heroppe, eller var der ham, der kom ud, som jeg dræbte lige, eller som den der bot dræbte, eller hvad? I guess, det var ham. Ah, super. Tag bare dem der. Okay, jeg har sådan noget ild nede i fødderne. Nå, det gik væk der. Super. Jamen, det går meget godt. Wow, jeg blev skudt efter. Hvor var han anden? Så kom. Det er troligt, folk de tør fighte mig. Nej. Okay, nu. Det er nu, jeg har meget selvtillid. Det er der, hvor det plejer at gå galt. Synes lige roligt nu. Vi tager den der. Hvad end det så er? Det er en crosser. Let's go. Eller hvad nu er. Ja, whatever. Oi, holy shit. Den drifter noget. Holy fast. Den er det lidt svært. Lame. Hvordan kommer man af igen? Hvordan kommer man af? Der. Åh, oh, man kan hoppe på den sags. Men hvordan kommer man af? Der. I. Hvad sker der? Hør det. Bare lige efter den. Der. Okay, jeg ved ikke lige... Jo. Wow! Hvad var det? Øj, der er en bil der. Ham skal vi ned nok. Vi venter lige på, at han er kørt forbi. Han kørt der. Jeg vil bare komme ned på ham. Surprise ham. Kom så, lidt pus. Ej, ikke samme container. For helvede! Hvor fuck er de henne? Var der en eller anden fucking bums bag ved mig? Ej, okay. Ej, vi prøver igen. Okay, man går i gang her, og vi skal lige til fanget blodtrøjer. Og vi hopper bare derover. Så, let's go. Kom nu. Okay. Stille og rullet herovre. Ja, 100. Bare stille og rullet. Vi lander her, der er en lige ved siden af os. Vi slår den der shotgun, og så nakker vi ham, hvis han ikke flygtede. Ja, han smuttede, lille pussy. Blev bange for mig. Okay. Okay, ned her. Så er der en chest der, hvis bare lige passe på, hvad vi derovre. Kan lige sætte dem der. Uden der lige pludselig kommer en bagfra og dræber mig. Så jeg skal lige være klar på at vende rundt. Der. Super. Der. Bare lige fik mig den der. Fik mig den der. Så er den super. Hvad helvede.
Slip in Master Controls med Red Eye. Den har jeg hørt skulle være god, den der. Ja, ja, det er den super. Vi kan se den der. Bum, bum. East Ups. Nej! Ja. Det var min egen skyld, det der. Okay, op her, sygt. Både følge på skud efter dig. Der. Tag den der. Løber videre. Gerne. Ind i zonen snart. Ja, vil der, vi løber bare nu. Og vil vi ikke lige tage dem her. Nu har jeg valgt dummer før. Så. Så, super. Løb bare derude. Kom da. Ja, ja, ja. Det er fint nok, vi lige har fået dem der, så vi kan løbe hurtigt. Jeg ved ikke, hvor langt det er derind. Ah, okay, det ser vi godt nu. Et minut før solen overhovedet begynder at rykke sig, så... Det er okay. Vi er god tid. Nu har spæderne kommet sidste øjeblik. Så det er fint. Der er styr på det. Lidt interessant, vi kan se nogen, så vi ikke kan dræbe nogen, så vi ikke varme op til sådan til senere, men sådan det er jo. Landet er godt bare i en by, som ingen rigtig landet i, udover ham der, der flygtede. Hvad fanden? Nå, lige bare sådan en fugl, der fløj sådan noget. Nå, ja. Ind i zonen. Lige om 3 sekunder. Skal vi lige loot den her? Ej, hvad da fuck it, vi looter lige den her. Tag det op først. Og ikke en skid. Og ikke en skid. Her der var guld, det ved jeg godt, men ja, ja. Nå, ned igen. Og så ind nede i kælder. Kælder. Sådan. Og hernede er der heller ingen skid. Nå, vi skal lige ned her. Flik den der. Yes. Oj, shit! Hvad fuck var det? Hvad fuck var det, han lavede? Nå, det han lavede, siden jeg røg væk. Nå. Ja, det gik jo ikke så godt. Smid en kommentar, hvis jeg prøver igen. Så vil jeg sige tak, fordi I så med. Like, ønsker lige den, subscribe til en ny, og ses vi næste gang. Hej, hej.